Ja, du kører bare. Hej, jeg er Anders fra Li-Ning. Vidste du, at Li-Ning er en af verdens største sportsbrand? Vi har fået en masse nye tøj hjem. Og sko. For eksempel har jeg fået den her sko. Super fede. Neongrøn model. Til damerne. Sorte, simpel. Og den her lyserød og blå. Udover de her modeller har vi fået en masse andre løbesko hjem. Og en masse andet løbetøj. Så jeg synes, du skulle tjekke det ud. Her. Fortsæt en god dag.